at få teknologi og, også proces til at hænge sammen. Som sagt, Sten Sunesen kommer fra Statsbyg. Vi er en kunde, som vil digitalisere. Det har vi gjort i mange år, og det er rigtigt, jeg har udtalt mig pænt om Statsbyg før. Jeg har sagt, at havde det ikke været for Statsbyg, som i helt tilbage fra 2007 gik ud og sagde, at nu skal vi begynde at, levere på, BIM, for 2010 sagde, at alle projekter i Statsbyg-regi skal leveres på BIM fra, nu. Vi har ca. 120 projekter kørende til alt tid og tilfang af 20 nye projekter hvert år. Så, de fleste projekter i dag er faktisk de er på BIM, og, vi ser, at der begynder at komme modeller ind. Men vi skærper kravene, vi fortsætter, og havde det ikke været for Statsbyg, bare for at afslutte den, og jeg vil faktisk også sige, nævne en anden aktør, Fagskolen Oslo og Akershus, som startede med, uddanning af BIM-teknikere, som gjorde, at man fik kompetente folk spredt ud hos entreprenører og mange bedrifter, som faktisk kunne levere, så havde vi nok ikke været i den førerposition inden for digitalisering af byggenæringen, hvor vi er i dag. Nå, nok om det. BIM, bygningsinformationsmodel, de fleste har sikkert hørt om det, så jeg skal kanskje ikke sige så meget om det. Der er mange, der tror, at det er en teknisk greje. Det er nogle få fagfolk, der sidder og jobber med det, og resten, vi trænger sådan set ikke at forholde os noget særligt til det. Men det, er, det er information. Det er struktureret information og intelligent information. Så når vi arbejder med BIM i et projekt, så handler det om, hvordan vi håndterer information. Og information, det er hele nøglen til den forretning, vi gør, og forretningen, de fleste andre gør. Også når det skal konkretiseres i praktiske byg, produkter skal ind. Hvilke produkter skal vælges? Hvor sidder de i bygget? Hvordan driftes det? Hvilke aftaler har vi? Alt sammen er information. Kan du finde informationen, og er den rigtig? Det er vigtigt. Og derfor kommer vi netop også til proces, at vi skal have information ind, således at den støtter effektive processer. Og det gør jo selvfølgelig, at vi har ikke et endeligt mål, et fast mål. Det er et mål, mål, der bevæger sig. Så når vi siger, at vi skal levere en, BIM så, til et bestemt formål, så ved vi ikke, hvordan vi bruger den BIM om 10 år og om 20 år. For vi ændrer vores processer, og der opstår også ny teknologi hele tiden. Det er lidt baggrunden for, at det er noget, som berører alle, eller de fleste, i hvert fald på en messe, som, denne, alle indenfor, som har noget med byg at gøre. Godt. Hvorfor stiller vi krav i form af en, BIM-manual? Den her BIM-manual, den er ganske gammel. Den er fra 2013. Den gælder fortsat. Hvis man kommer ind med et projekt, vi lager nu, så vil den her faktisk fortsat gælde, eller i hvert fald indtil for nylig. Hvorfor gør vi det? Jo, det gør vi ikke for at gøre livet vanskeligere for andre og stille en masse krav. Vi får information uanset, og de fleste jobber på BIM. Så når vi laver en manual, så handler det om, at vi skal sikre, at dem, som jobber sammen, de faktisk kan jobbe sammen, uden at skulle aftale vældig mye på forhånd, hvordan de skal udveksle det. Det har vi skrevet ned her. Følger man vores manual, jamen, så ved vi, at du får en vis succes med, samhandling. Og så og ikke bare samhandling, men faktisk også, at dem, der skal bruge informationen i næste fase, de ved faktisk også, hvordan man skal bruge det, og de kan bruge informationen. Den ligger der klar til dem. Så vi mener faktisk, at BIM-manualen, i stedet for at være til genance, så er det faktisk, en, den reducerer risiko i et projekt. Og det er i hvert fald det, som er meningen med den. Så vi har stillet krav til alle projekter siden 2010. Jeg kan sige, at det er, vi har fået det er faktisk 77 projekter, som er blevet færdigstilt i den periode. Langt de fleste har leveret modeller, men faktisk ikke alle. Det er der nogle gode grunde til. Vi har sagt, at der er nogle få rehabiliteringsprojekter, hvor vi mener, at gevinsten ved at bruge BIM er så lav, at det ikke tjener sig. Men vi ser så også, at kvaliteten på det, som bliver leveret, den er faktisk ikke god nok. Både mangler der hele fagmodeller, der er hele fag, som ikke har modelleret, og der er også store afvik i forhold til hvad som er leveret, den information, vi siger, vi skal have, og faktisk ønsker at bruge i resten af byggets levetid. Den har vi ikke fået. Så her er vi faktisk ikke fornøjet. Men det har vi en løsning på. Og den løsning, det er en, det vi kalder nu BIM-manual 2.0. 2.0 bruger man ofte om noget, som er mye kylere end nummer 1. Og det er faktisk en digital version af den forrige manual, og selvfølgelig med nogle nye krav. Så det vi gør, vi har lagt kravene, som før var i en PDF-blække, 100 sider,
som man selv skulle finde frem, hvad var relevant for mig og i hvilken fase, så kan man nu gå ind i en database og få den information ud akkurat for dig i den fase, som du er i. Du kan få skrevet det ud på et menneskelæsbart format, som gør, at du har mulighed for at forstå kravene, jobbe i dit designværktøj, hvis du er projekterende, og så skrive ud en fil på det åbne modelformat, IFC. Samtidig så har vi også udviklet, at du kan skrive det samme krav ud på et maskinlæsbart format. Og ikke nok med det. Vi har også lavet et valideringsværktøj, og faktisk bygget videre på et værktøj, der allerede eksisterer, som hedder SimpleBIM, en finsk løsning, hvor du har mulighed for nu at tage den MVD XML. Det er kravsættet. Og så har du dine modeller fra de projekterende. Og den tjekker automatisk. Og i starten der finder den masse fejl. Men dem får du jo tilbage igen med et nyt åbent format, BCF, som gør at direkte ind i designværktøjet. Så du har mulighed for at forbedre din model. Og når du er færdig og har alt er ok, der leverer du til os. Og der er vi trygge på, at vi faktisk har fået det, vi har betalt for. Der vil vi hen, og det kommer vi til at gøre nu. Så det er BIM-manual 2.0. Så den kommer altså til at bestå af den her database-løsning. Så har vi også nogle generelle krav, som stadig er en liste, du skal levere på IFC-format for eksempel. Og så har vi også en vejledning for dem, som kanskje er lidt nye i det her, fordi selvfølgelig kan det være lidt vanskeligt at forstå første gang, man skal jobbe med det her. Så hvad er det, vi ønsker at opnå den store forandring? Jamen det er faktisk at gå fra en tekstbaseret med krav, som er åbne for fortolkning, til at vi går til at være vældig præcis på krav, du skal levere den objektklasse, der skal være den information på i det fase, og det er det fax, som skal levere det. Og det kan vi tjekke, og du kan selv tjekke det. Vi ønsker faktisk, at du skal tjekke det. Vi skal ikke tjekke det. Vi betaler faktisk for at få det her. Så er det lidt. Vi kommer til at have flere versioner. Fordi man stor organisation som os kommer ikke til at skifte i alle projekter fra det ene øjeblik til det andet. Vi har en del projekter, som er startet op i den gamle manual, men som er så unge og nye, at vi faktisk ønsker at tage i brug den her mulighed for automatisk validering. Så ser vi også, at det er længe siden 2013, i hvert fald i digitaliseringssammenhæng, der er det lang tid og 6 år. Så derfor ønsker vi faktisk at lægge nogle nye krav på, dem skal jeg komme ind på. Og derfor har vi lavet en kan man sige, opgraderet version af denne. Så det her det er vi har digitaliseret den gamle med de samme krav, som har gældt siden 2013, lagt nogle nye krav ovenpå, og så har vi en helt ny hernede, hvor der også er helt nye krav. Hernede dog, den er baseret på det kommende IFC-version. Det bliver ganske lidt teknisk. Den er ikke på plads endnu. Den har vi ventet på siden 2013 også. Også den. Men håber på, at den kommer i løbet af næste år. Men i afventet af den, så har vi altså lavet de her 2 andre løsninger. Så vi kan, når projekter starter nu, faktisk komme i gang. Så derfor arbejder vi, som sagt, der er en PDF-lække, en digital version af den her, lidt ekstra krav på den her, og så noget helt nyt. Nye krav, varen år. Som sagt, det nye krav i det første omgang, det er bare den her, plus den proces, jeg viste det før. De nye krav, hvis man ser, det er Statsbygs gennemføringsmodel, slik man er vant til at se den. Det, som er interessant, hvis vi skal se på gevinstrealisering, værdiskabing, som jeg netop er mest optaget af, det er, at de 2 faser, som omsætter klart størstedel af ressourcer og klimagas, jamen det er gennemføringsfasen med klart, som både er detaljprojekt og bygning, og det er selvfølgelig byggefasen, som tager mest tid. Og så hele FDVY-fasen, altså som vi kalder forvaltningsfasen, men som er drift af bygget. I alle dets 30, 50, 70, 100 år, afhængig af, hvad type byg det er. Og hvis vi skal se bare på i tidsperspektiv, så er det jo forvaltningsfasen, som er den største. Og det vil sige, at det vi gør her, det skal vi leve med konsekvensen af hele vejen her. Får vi dårlig information her, så skal vi leve med dårlig information og konsekvensen af det i resten af byggets levetid. Og det er det, vi ønsker at gøre noget ved. Derfor ser vi nu på at gå fra de krav, vi har lagt, som gælder primært for projekterende, til at
Det er ikke hele skærmen, der er med, men jeg skal fortælle, hvad det er. Både have den her automatisk validering, plus vi lægger til noget, der hedder processtatuskode. Vi har noget, der hedder Global Trade Item Number. Det er produktets streakkode. Og så tværfaglig mærkesystem, som er ja, et norsk mærkesystem, som oprindeligt er kommet fra Statsbyg, men nu udvikles i en ny version i regi af Standard Norge. Hvorfor vil vi det? Automatisk validering tror jeg har snakket nok om. Vi vil have det, vi betaler for, og det skal ligge rigtigt sted. Processtatuskoderne er vigtige, fordi der kommunicerer alle aktørerne med hverandre. Det er ikke længere de projekterende, der selv sidder med modellerne. De modeller skal gives videre til entreprenører, som skal vide, kan jeg bygge for denne model eller ikke? Kan jeg købe fra den? Kan jeg planlægge fra den? Når man overdrager til drift, at dette objekt, er den nu faktisk godkendt for overdragelse til drift? Og i driftsfasen, hvis noget skal byttes ud, eller noget skal vedligeholdes, så kan du også lægge det ind. Så det er ret en statuskode, man lægger på, for at kommunicere med aktører, som ikke kender til det, der er gjort i modellen af nogle andre. Her begynder vi netop at snakke på tværs ud over hele værdikæden og tværfaglig. Tværfaglig mærkesystem, som kobler modellen, både systemer og objekter, til den dokumentation, som man har fået. Man får jo vældig mye dokumentation på sit byg, men det er ofte vældig vanskeligt at holde styr på det, finde det rigtige. Og der findes nogle rapporter, som en gammel rapport fra amerikanske NIST, som siger, at man bruger ca. 20 kroner per kvadratmeter per år ekstra på, at man ikke finder dokumentation på, at den dokumentation, man finder, er gammel eller ikke opdateret, at man ikke bruger sine garantier osv., for man ved ikke, man har dem. Så her er der så store penge at hente. Og den sidste, og så det at kunne koble og få tilgang til information. Og produkttype kode, det er, at man faktisk, den strikkode, handelsproduktkoden, som man ofte man ser, det er strikkoden, man ser i butikken, at den faktisk også kan være koblet ind i BIM'en som et vanligt tal, så man har mulighed for altid at vide fra BIM'en, hvad er det her for type produkt, og få dokumentation på det, hvis du ikke har det fra før. Så noget bliver obligatorisk. Validering, processtatuskode, get-in, den bliver mærkesystemet, som vi jo selv har været med til at udvikle, den kommer man til at skulle udvikle eller være med, og det er alle nye projekter, som starter november, december, kommer til at have det her som krav. Og så vil vi selvfølgelig også have leverancer af alle modeller, alle fag for hver fase, så vi får et arkiv over det. Og så er der nogle ting, fordi det er ganske ungt, hvordan vi bruger TFM, og især den her getting-kode, hvordan bruger vi den? Teknologien findes, men den er ikke helt moden. Så her skal vi stadig vurdere det. Men vi kommer til at indskærpe det etter hvert. Og som sagt, så vil vi altså have modeller samlet et sted, så vi ikke er i tvivl om for driftsside, hvor vi får tak i opdateret information. Så, og den på IFC 4, jamen, den kommer til at have de samme krav, som jeg har gået igennem før. Så kommer der altså også til at være lidt indskærpning og nye krav. Så en opsummering, for at gøre det kort. Projekterne, de skal altså levere i henhold til aftalte krav. Aftalte krav, det er det, som vi stiller både i den generelle vejleder eller BIM-manual, og så selvfølgelig også det, man aftaler i projekt. Vi har lavet nu et nyt værktøj, som gør det muligt at tjekke det automatisk. Og det skal bruges. Og det er vigtigt, at BIM-informationen nu kommer til at kunne bruges i hele byggets livsløb. Det er simpelthen vigtigt for os. Kravene udvides til at omfatte mere og især information med fokus på at bruge det i drift. Og så skal alle modeller leveres til arkiv i slutningen af fase. Så stod der i annonceringen af det her foredrag, at jeg også skulle snakke om papirløs byggeplads. Det er ikke en del af kravet endnu. Det er det, vi kalder work in progress. Fordi og slippe tegningen, den holder mange fag vældig hardt tak i, også hos os. Vores faglige ressourcer og byg, man er vant til tegning. Og med god grund, bryggergrænsesnittet på meget af teknologi, det er ikke godt nok til at kunne se målsætning for eksempel, og annotationer og alle mulige tegnsætninger osv., så man forstår, hvad ting er. Så her må vi gøre en job sammen for at sørge for, at vi ikke både skal lave gode BIM,
og også skal lave tegninger, som altså brygger vældig, vældig, vældig mange penge og mange ressourcer i et projekt. Lad os hellere satse på at få lavet gode modeller. Men vi er ikke komfortable med at stille bestandte krav på det endnu. Så, og i øvrigt, så er det ikke et foredrag i sig selv, som jeg ikke har tid til her. Så det var alt, jeg havde at sige. Tak, fordi I hørte på. Og der kommer mere fra os i form af flere krav. Så tak.